Jeg venter en særlig park i dag, så sagde jeg i går, men det ved jeg ikke, for jeg er ikke så med i går. Jeg venter en særlig park, og der er så Post Danmark, eller Post Nord, om man må bede, der lige kom der med regninger og alt muligt andet. Så det var ikke den park, jeg ventede. Jeg tror, den blev sendt med GLS, så de kommer nok her senere. Nej, det er faktisk, det er Post Nord, den blev sendt med. Fordi der stod, at den blev sendt med GLS, men jeg har fået besked fra Post Nord. Det er lige meget. Det kommer nok som pakke, nemlig her senere. Jeg glæder mig! Det er kogeren, der var muligt kinesisk skrift på. Så man skulle få det. Så man blevet dronemor. Fuck, hvor den kasse lille, mand. Vi laver en unboxing. Så vidt jeg har forstået, så de begyndte at komme rimelig meget ud nu. Altså, nu burde der ikke være så mange problemer med at komme frem. Men altså, den eneste anden, jeg har set i Danmark her, den, det er Ronny. Så man selvfølgelig er der også, nej. Det sjove det er, at jeg har overhovedet ikke været inde at se nogen video om den eller noget. Så jeg skal måske lige tjekke, hvordan at man egentlig flyver den. Jeg har aldrig fløjet med en drone før, så jeg kommer nok lige til at øve mig lidt, men til batteriet. Ej, hvor er det bare lækkert, det her. Ej, den er lækker. Det er bare robust, det her. Jeg kan godt sige, det er fandme dejligt at mærke. Kæft, mand. Jeg skal opdatere den her og sådan noget jo. Og kæft, hvor den lille, mand. Altså sådan, nu er den foldet ud selvfølgelig, ikke? Og det er det største, den bliver. Og den er på, altså jeg kan have den i min hånd sådan her. Det vil jeg lige lege lidt med at opdatere og sådan noget. Og så kommer I til at se mig nærmere. Freja sover forresten til middag lige nu. Lige nu er jeg i gang med at firmware! Jeg er i gang med at opdatere den, så at den er up to date med det hele. Freja, hun sidder og spiller noget på den der tablet, der imens jeg, da far han lige fikser dronen. Jeg har lidt nøje over at kunne tage let den herinde. Ja, det kommer sgu nok ikke til at ske. Men jeg ved ikke rigtig om vejret, det er sådan, det har regnet lidt i dag. Men altså, jeg synes næsten, vi skal ud og flyve, men jeg ved bare ikke, om vi bliver senere, når det bliver mørkt. Det finder vi ud af. Ja, min mor kommer hjem her lige om lidt. Skal du have flere? Min mor kommer hjem her lige om lidt, og så kører jeg lige ned og handler til aftensmad. Og så tænker jeg lige tager dronen med ude der. Prøver lige så vi kan lette den for første gang. Det kan godt være, at det er en fail, og jeg ikke får den lettet. Men altså, nu har jeg opdateret software lidt og det hele. Så jeg synes, det fungerer. Okay, drenge og piger. Jeg kan da ikke, hvad jeg laver. Lad os se, om vi kan få den op og flyve. Okay, jeg kommer bare til at køre på beginner mode, og jeg har ikke sat kameraet på noget, så billederne kan godt være, at de ikke er særlig lækre. Jeg prøver at gøre det, jeg kan med dem, men lad os prøve at se, hvis vi bare kan få den lettet, så er det i hvert fald en start. Shit, man. Okay, det er nøjere end det her. Okay, nu har jeg bare sagt, at den selv skal komme hjem. Det bliver bare en meget lille tur nu, fordi at... Men det bliver bare en lille tur i dag, fordi at... Fuck, det er kogeren, den bare flyver selv. Jeg har bare sat, den skal komme hjem. Men det bliver bare en lille tur i dag. Det kan være, at jeg kommer ud og flyver senere. Det er fandme sygt. Jeg går lige fløjet med den i 2 minutter. Lad os bare slukke den her. Det kan være, at jeg tager ud og filmer her senere også. Jeg skal lige finde ud af, for nu havde jeg beginner-mode på, så måtte den ikke flyve særlig langt væk fra mig. Det vidste jeg så ikke. Jeg troede bare, det var sådan noget med, hvor meget man kunne styre, men det er det jo så også. Og den kunne ikke komme så højt op. Den var rigeligt højt op, men den kunne ikke komme så langt væk fra mig, som jeg gerne ville have. Så jeg skal lige finde ud af, hvordan jeg slår det fra. Det er sikkert mega nemt. Men jeg skal ned og handle nu, så lad os komme ned og få købt ind til aftensmaden. Prøv lige at overveje. Nu ved jeg godt, det holder lidt fucked. Jeg har ikke noget at have det i. Prøv at overveje, hvor småt det her er. Jeg kan have det hele i én hånd. Og det laver bare nogle vilde billeder. Nu ved jeg faktisk ikke engang,
Jeg skal lige tjekke lidt mere på det, for jeg ved ikke engang, om jeg har filmet i 4K. Det tror jeg, den står på som standard. Nå, ja. Nå, så er det bedre kvalitet i hvert fald af den. Men jeg håber i hvert fald ikke, det er sådan noget lort kval. Nå, men jeg vil smutte det op. Handle. Forresten kan I lige min nye sko. Jeg synes, de er sådan lidt, jeg skal ud og hugge træ. Og jeg har lige fundet ud af, at jeg er kommet ud af døren med ikke noget strøm på kameraet, så jeg skal bare lige den der lille tur på 2 minutter. Hold kæft, hvor den sindssyg, den der drone der. Det er en Mavic. Mavic. For DJI. Den er for sindssyg. Altså. Og jeg vil skynde mig ned og løbe. Jeg vil cykle hurtigt ned og handle, og så ses vi lige om lidt igen. Den siger intet strøm på, så yes. Freja, hun sover nu, og jeg har lige redigeret. Jeg skal redigere 2 videoer i dag til Benjamin. Og den ene har jeg lige redigeret, og nu vil jeg rendere ud, og så vil jeg redigere den anden her lige om lidt klokken 9. Jeg ved ikke, om jeg skal ud og flyve med dronen. Det er jo mega mørkt, så jeg kan ikke se en skide anden, end du ved, den kan lyse og sådan noget. Jeg har heller ikke kigget på det billede, jeg lavede tidligere. Det vil jeg lige vil kigge på dem. Jeg tror ikke, jeg kommer med ud og flyve i dag. Men den er fandme med sig, den er. Den er fandme vild. Men jeg tror, jeg vil lige få rendt derud, og så tror jeg, jeg klipper den næste video, som skal op her senere også. Så ja, jeg vender tilbage. Så blev jeg færdig med at redigere den sidste video. Det var en af de længere. Den var 23 minutter. Så klokken den er 20 minutter i 1 nu. Så jeg tror ikke lige, at tage ud og flyve med dronen nu her. Det vil nok være lidt uansvarligt, fordi jeg ikke kan se en skid. Og fordi at folk vågner nok. Jeg larmer helt vildt. Så det vil jeg ikke gøre. Jeg vil få redigeret vloggen nu, når den her video er rendt derud. Så vil jeg hoppe i seng. Sådan. Klokken når nok at blive 2, inden jeg falder i søvn. Inden jeg kommer ind i seng i hvert fald. Men jeg vil egentlig slutte vloggen her for i dag. Tak fordi I så med i morgen. Jeg ved ikke, jeg vil gerne ud og flyve med drone i morgen, men altså, jeg vil ikke rigtig flyve, mens Freja, hun er, altså sådan, du ved, jeg kan jo godt gå ud med hende og så flyve med den, men jeg vil gerne kunne holde øje med den, du ved, fordi hvis lige pludselig Freja, hun løber et eller andet sted hen, og jeg skal kigge på hende, og så flyver dronen ind i et eller andet træ, eller en menneske, eller et eller andet, så det lader jeg være med. Jeg vil kun flyve med den, når jeg har 100% fokus på den, så jeg ikke kommer til at dræbe folk. Jeg vil sige tak, fordi I så med, og så ses vi i morgen. Vil du sige det? Lad os gøre det. Husk at tune ind i morgen, for der kommer en vlog igen. Tak, fordi I så med.